The Voice on. Med Chris og Heino. Så skal der lige love for, at der var en lille diskussion i gang her omkring noget kamera. Det var en kæmpe idiot af en kameramand. Fordi at der var kokos på den ene side af kagen, og ikke kokos på den anden side. Så tager han et stykke kokos først, og så tager han et stykke uden kokos bagefter. Og så siger han, det smager faktisk bedre. Men det kan aldrig nogensinde komme til at gå op, fordi at det er jo samme kage hele vejen igennem. Og i og med, at Julian, det store kvej, har valgt at tage et stykke med kokos først, så det må da fjern godt kan lide kokos. Så kan det andet jo umuligt smage bedre, når det er samme grundkage, der er hele vejen igennem. Det er jo en mega dum udtalelse. Det er noget af det dummeste, den hele min weekend er ødelagt nu. Det er noget af det dummeste, jeg nogensinde har hørt i mit liv. Det kan aldrig nogensinde komme til at gå op, Julian. Og du ved det også godt. Og du skal ikke stå der med kameraet og vifte på mig. Jeg synes lige, vi skal sige tak til Ida og Thomas for den fantastiske kage her. The Voice. Du fik allerede en umotiveret sviner af vores kameramand det før. Det tror jeg var nok, du gjorde. Og det med kagen, og jeg faktisk smagte den anden, og havde den faktisk fuldstændig ret. Jeg vil gerne have lov til at sige undskyld til ham. Vil du gerne det? Og det, der sker nu, ja, det er et kamera. Der har vi han. Ja, har Julian! Jeg vil gerne sige undskyld, Julian. Er det okay, at jeg kommer til at svine til? Du kan få et par strømper. Ja. Nej, det er for nemt. Så er der god weekend. Og så er vi over på dig, Chris. Ja. Vi kører lige kamera 4. Ja. Og så skal Chris sige tak for i dag. Jeg skal sige tak for i dag. På mandag har vi besøg af Jasmin. Kig forbi der kl. 15, når vi er live på Voice TV. The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.